Nå, nu kan ikke, og nu kan, men Preben Kaas, det var Nikolaj Likås' far. Men under alle omstændigheder, så var jeg jo lige pludselig på ABC-teateret og var lommerpige. Ja, det var jeg. Jeg blev lommerpige dengang. Og jeg vil nok sige, at jeg så rimelig alternativ ud. Se, det var jo ikke sild, det var makreller. Og jeg var en del af makrellerne, så når jeg kommer ind sammen med dem, så lignede jeg bivognen. Men nu får I lidt uartigt nummer fra dengang. Ja, det gør jeg. Og det var faktisk Preben Kaas, der overtog ABC-teateret efter Stig Lommer hed han. Det var derfor, de hed Lommerpigerne. Og ja, nu kommer der det nummer der. Ja. Ikke for hurtigt, vel? Stor skandale i familien. Stor skandale i familien. I Trinidad var der engang en dreng, som tænkte meget på 3 små ting. Det var hans far, det var hans mor, og selvfølgelig en pige, som nok skulle sige ja, hvis han en dag skulle fri. Han spurgte sin far, hvad synes du jeg skulle? Skulle jeg gå til pigen og spørge hende nu? Faren sagde nej, sig ikke et ord. Og pigen er din søster, mor, vil slet ikke spurgte. Han røg ind til faren og råbte glad. Nu gifter jeg mig, far, hun kan også lave mad. Men faren ser lidt trist, men nogen tror, når min søster går det slet ikke. Stor skandale i familien. Stor skandale i familien. Men livet smagt, så han fortalte mor, hvad faren havde sagt. Hun drev ned af grin, og det gør ikke spor. Din far, det kunne du tro. Hvad skete der egentlig med den der skandale-ramte familie? Ja, det tænker jeg nok at bruge. Ja, vi er vel lidt nysgerrige alle sammen. Se, nu var det jo Preben Kaas, der skrev den danske tekst, og han vidste nok, hvad han skrev om dengang. Se, ja, de unge, de blev kærester. Ja, men det er jo klart, og det var rigtig hyggeligt et stykke tid, så blev han lidt træt af hendes deler. Og hun synes pludselig, at han var lidt for kredsen, så det gik ikke. De voksne, de ville desværre skilt. Ja, han flyttede helt til Ballerup. Jo, det var synd for ham. Han boede her i området. Jo, han gjorde. Men så sker der det, at så går der måske et par år, og så møder de hinanden i en swingerklub på Hotel.